I dag skal vi lave flamberet bøf af dansk frilands oksehøjreb med en lille lun salat på fennikel, tomater, hvidløg og timian. Og det hele det flamberer vi i en god pano. Så vi starter med at tænde vores pande, så vi har en rigtig varm pande. Og så skal vi have skåret vores bøffer ud af vores højreb. Og der sidder altid et par ben på bagsiden her, som vi lige skærer væk. Den her højreb vejer cirka 1 kilo. Regn med 250 gram panæse, når der også er lidt svind på benet her. Og så skærer vi et par gode bøffer af det. Og kommer dem over på vores varme pande. Vi kan godt komme dem på en tør pande, så tilsætter vi lidt smør bagefter. Nu skal vi skåre lidt fennikel til vores bøf. Og vi tager lige og pudser det værste af fennikel. Skal lige enderne af. Og så simpelthen bare nogle tynde skiver. De må gerne være så store som muligt, så det kommer til at fylde lidt. Og så tager vi lidt hvidløgsfed med skræl og det hele. Cirka 4 styk. Knuser dem lige en gang. Og kommer dem op på vores pande sammen med vores tomater. Vi vender vores bøffer. Og så skal vi have godt med frisk timian. En god klat smør. Tag en ordentlig smør. Den her er fra Øllingård Økologisk. Cirka sådan 50-60 gram. Og så lader vi den smelte ned i retten. Det er vigtigt, når man skal flambere, at panden er hammerne varm, og alt det, der ligger nede i panden er rigtig varmt. Da ellers vil vi ikke få noget ild i det. Vi giver det en lille smule salt. Jeg har valgt sådan en grillsalt her fra Urtetek med både brændenælder og lidt tørret timian i. Den smager fantastisk. Og så er vi ellers klar til at flambere. Bøfferne har fået de her cirka 2 minutter på hver side. Og så er de altså ved at være klar. Giv den cirka en halv deciliter pano, og så er det mere lige at vende den med det samme ned til ilden, så der kommer masser af flammer. Pas på hår og overskæg. Så er vores danske frilandshøjreb simpelthen klar til at blive anrettet her. Med lidt flamberet fennikel, hvidløg, San Marzano tomater, den gode grillsalt fra Urtetek. Og så er der et lille sensommer måltid klar her. Til den her ret der vil jeg drikke en vin. Man kunne vælge en Chateau Piquet fra graveområdet, som vi passer fremragende til. Velbekomme.